Jeg ved ikke, om du har hørt om skygger før. Jeg ved ikke, om du kender til begrebet skygger, men skygger er sider af din personlighed, sider af dig, som du ikke vil være med. Det vil sige, alt det grimme, det ubehagelige, det du har hørt, du ikke, der ikke klæder dig, det gemmer du væk, og derfor bliver det en skygge. Skyggen ligger jo over bag dig, noget du ikke vil vise verden. Men det er faktisk også alt dit lys, altså det du ikke tror på, du kan være, det er også den mest intelligente side af dig, den rige side af dig, den smukke side af dig, den sociale side af dig, hvad ved jeg. Det kan være lyse skygger, fordi det sidder af dig selv, du ikke tror på, du har. Du har dem, men de er pakket væk, og de er godt og grundigt gemt i dit ubevidste. Nogle gange er det faktisk også bevidst, at vi gemmer dem. Vi gemmer de sider af os selv, hvis vi har lært, at vi ikke får applaus eller anerkendelse for at vise dem. Og hvis jeg skal forklare dig lidt dybere om, hvad skygger de egentlig handler om, så er det jo som sagt sider af din personlighed, som du ikke vil være med, og det er jo ikke noget, du har besluttet dig for. Det er jo ikke noget, du sådan har fundet på en eller anden sommer, da jeg tænkte, jamen, jeg har ikke lyst til at være sådan her. Det er noget, der er opstået i relationer. Det er noget, du har lært igennem din opvækst. Rigtig, rigtig mange af vores skygger, de opstår, når vi er børn. De opstår via samspillet mellem dine søskende, og især samspillet mellem din mor, far og dig. Fordi de er dine primære omsorgsgiver, det er dem, der er tættest på. Dem, der er tættest på, de får ret stor indflydelse på os. De kan få lov til at gøre en ret stor impact på os. Så hvis dine forældre, de har lært dig, at der er sider af dig selv, du skal gemme væk ved at skælde dig ud eller skamme dig ud for ting, du gør eller ting, du ikke har gjort, så lærer vi lynhurtigt, at der sidder mig som person, som ikke sømmer sig, det vil sige, det ikke passer sig til, så det skal jeg lade være med. Så der lærer vi via interaktion med vores forældre. Vi lærer også via interaktion med vores søskende. Vi kan både lære, hvordan de, ved at kigge på, hvad det er, de får anerkendelse og ros for, at tænke, okay, når man er sådan der, hvis man er sød og dygtig, så får man masser af ris og anerkendelse. Men hvis man gør sådan der, så får man ikke det, så måske skulle jeg være den kloge og lade være med det. Så man kan faktisk også få skygger ved bare at kigge på dem, der er tæt på en, og så gøre det, eller lade være med at gøre det, man kan se, de har fået skæld ud for, og gøre det, man kan se, de har fået ros og anerkendelse for. Så skygger opstår i relationer, hvor du er sårbar, og hvor dem, der er tæt på dig, har lov til at påvirke dig. Det kan også være en bedsteforælder, det kan også være en klasselærer, det kan også være en fodboldtræner, det kan være alle mulige, som på en eller anden måde har fået lov til at komme tæt nok på, at det, de har fortalt dig, det, de har sagt til dig om dig, det har gjort en forskel. Det har gjort en forskel for dig. Skyggerne opstår især i barndommen og i ungdommen, men vi har faktisk skygger hele livet. Og vi laver skygger hele livet. Vi laver skygger i grupper, det hedder kollektive skygger, fordi forestil dig, i din familie, det er en lille gruppe, der er der noget, I gør i den her familie, og så er der noget, I ikke gør. Det, I ikke gør, dem I ikke er, vi er ikke sådan nogen der. Det er sider af jeres personlighed, som I gemmer væk. På arbejdspladser, hvor man er i en gruppe, der er der også skygger, hvor man ligesom kan sige, vi er sådan nogen, der gør sådan her, og vi er i hvert fald ikke sådan nogen, der gør sådan her, og vi kunne aldrig finde på at gøre det der. Det vil sige, i det der ligger der også skygger. Så skygger, igen, er sider af dig selv, som du ikke kan være med. Sider af din personlighed, du har gemt væk. Sider, du ikke tror på, du har lov til at vise, eller sider, du har tænkt, det her, det giver ikke mening, for hvis jeg viser dem til verden, så bliver jeg ikke så fantastisk i andres øjne, som jeg kunne være. Eller hvis jeg viser det her til verden, hvis det for eksempel er en lysskygge, så er der stor risiko for, at jeg fejler. Og jeg skal ikke fejle, så jeg spiller det sikkert, så jeg dæmper mit lys og laver lyseskygger, så der sidder min lyse personlighed, jeg ikke træder ud i, fordi jeg ikke tror på, at det findes. Så skyggen er et af de aller vigtigste værktøjer at arbejde med, når vi snakker selvkærlighed. Fordi skyggen i sig selv er jo dig. Altså det, du gemmer væk, er jo også dig. Og når du tør tage dine skygger frem, og du tør begynde at blive det, du egentlig er, så er det jo lige med, at du har givet dig selv tilladelse, at du har givet dig selv lov. Og for at du kan give dig selv lov, så skal der ligesom være en tyngde og en dybde i dig til dig. Det vil sige, der skal være en kærlighed til den, du er. Så skyggearbejdet er et af de mest koncentrerede værktøjer til at arbejde med din selvkærlighed.
Når det er sagt, så er det også et af de mest konfronterende værktøjer til at arbejde med din selvkærlighed, fordi vi går lige direkte ind i kernen af, hvad det er, der er svært for dig. Vi går lige direkte ind i kernen af, hvad det er, der gør ondt, og hvad det er, du ikke kan lide. Og det vil sige, at det kræver rigtig meget mod at arbejde med dine skygger. Nu har jeg talt rigtig meget om, hvad skygger er, og du sidder måske og tænker, jamen, hvordan finder jeg den så? Og vi kommer nærmere ind på det i øvelsesvideoen, men det du skal vide, det er, at en skygge blot er en projektion. Det vil sige, det jeg ikke kan være med, det jeg ikke kan rumme inde i mig, det projicerer jeg over på andre. Så når du reagerer på, når andre gør noget, hvis der er nogen, der er dumme, eller der er nogen, der er tykke, eller der er nogen, der er kloge, eller nogen, der er rige, eller nogen, der er grådige, manipulerende, dovne, uintelligente, hvad det nu end er. Når du har en følelsesmæssig reaktion på det, og du tænker, det må man ikke, eller det kan de ikke tillade sig, eller sådan noget gør man ikke, så er der en skygge på spil. Så en skygge er en projektion, og projektioner finder du i relationer ved at mærke på dig selv, hvornår du reagerer på andre. Du kan reagere i en afstand, hvor du siger til dig selv, eller tænker, eller mærker, ej, det synes jeg er for dårligt, eller det gør man ikke, og det må man ikke. Eller du kan reagere i en fascination, hvor du tænker, wow, eller hold dig op, eller wow, eller bare det var mig. Begge sider er projektion, og begge sider er skygger. Det er Jung, der har talt om skyggen, og han siger, Jung, eller skyggen, det er dit guld. Han siger, alt guldet ligger i mørket. Og når du går ind i det her mørke, både i den ene side, den der, du siger, det må jeg ikke være, så henter du dybde i din personlighed. Når du går ind i lyset, alt det du tænker, det kan jeg ikke være, eller det tør jeg ikke være, frygt for at falde igennem, så henter du guld i din personlighed, for du henter mere lys, du henter mere dybde. Så det er en projektion. En projektion er en lille bitte smule kompliceret, fordi det handler om, hvad du sender ud fra dig. Du kan jo kun reagere på andre, fordi du reagerer på det, du har inde i dig. Så når du reagerer på noget, så er det noget, du sender ud inden for dig, altså en oplevelse af, at det må man ikke, eller det må man gerne, eller det der er ikke mig muligt. Det eneste sted, der ikke er en projektion på spil, når du er i en relation, det er, når du er helt neutral. Når du er helt neutral. Og så kan du prøve at tænke over, hvor sjældent det reelt set er, at vi er helt neutrale i relationer. Det er meget, meget sjældent, at man ikke lige laver den, der hedder, hvorfor ser hun sådan ud, eller hvorfor gjorde hun det, eller ej, er hun ikke lidt doven, eller kommer hun ikke også tit for sent, eller hvad det nu end er. Og det karaktertræk, du reagerer på, den egenskab, du reagerer på, det er din egen skygge. Skyggen er sider af dig selv, du ikke vil være med. Skyggen er sider af dig selv, altså karaktertræk eller egenskaber, som du ikke kan se dig selv være i. Så simpelt og dog så kompliceret. Jeg håber, det her det giver mening. Se eventuelt videoen en gang til, fordi det er forholdsvis simpelt, men dog med så mange nuancer. Og nu har du ligesom fået den her lighte version af, hvad skyggearbejde er, og hvordan du finder skygger.